God dag, og velkommen til 7 Days to Die. Jeg er The Punisher Bo, og i dag der skal vi tilbage og hente vores backpack. Det er planen. Og jeg er kommet tilbage, og jeg har lige kigget lidt, mig lidt omkring, se hvordan det hele ser ud, og så videre, så videre. Jeg skal se, har jeg noget liggende herovre? Jeg har faktisk noget liggende herovre. Cool. Ikke så meget det. Mere som vi skal ind og se, fordi jeg har været tilbage og hente en pistol. Jeg har købt den perk, så jeg kan lave ammunition til pistolen. Put away your weapon unless you like. Eller jeg har i hvert fald tænkt mig at gøre det. Iron arrow, pistol parts. 10mm rounds to work, det er sgu hop seats. Job, honey. Der er der noget insulation i dem der i hvert fald. Koster godt nok også kassen. Tasting and brewing. Den er known. Jeg skal bare lige ind bare se hvad det havde af spændende ting. Og den har en crossbow, men den kan jeg bygge selv. Så det vil vi gå tilbage og gøre, så vi ellers kommer afsted. Secret stash. Short of shotgun. Short of shotgun. Jeg har jo en mining helmet. Ret dårlig mining helmet. Håbede lidt, at jeg ville kunne finde det, men det kunne jeg ikke. Watch yourself, stranger. I know some fellers who break legs for coin. Håbede lidt, at jeg kunne have fundet noget gunpowder. Det fandt jeg så ikke. Nu vil jeg så sige, jeg har masser af potassium nitrate, men jeg mangler i den grad kul. Siger jeg, og så har vi det jo faktisk liggende her lige ude foran. Det var nok en dårlig en, den her. Det giver også lidt gunpowder hver gang. Det tager bare for lang tid lige med den her. Sådan. De der store bål, der ligger rundt omkring, giver de mere eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Men lad os hoppe ind og se på det. Vi skal have bygget vores... Hvad hedder den? Det hedder ikke en bog, det hedder en... Men ja, lige meget. Det hedder en crossbow. Kan den der ryge herind? Det kunne være fedt. Så nu bruger vi lige den her i stedet for. Jeg har ikke rigtig nogen axe, så vi må... Det bliver vi nødt til at bygge en. Steel axe. Steel fire axe. Craft du sådan en til mig. Tak. Thank you very much. Jeg vil ikke med alt det her. Vi kan lave steel crossbow bolts, ja. Sådan der. Og nu har jeg en bow her, den scrapper vi lige. Til gengæld herover. Jeg har lagt tingene til en crossbow. Lad os bede den om at lave den også. Crossbow. Den var der. Hvor mange er jeg? Altså... No. No. Stop med det der. Jeg synes, der stod, jeg kunne crafte den. Det siger, jeg ikke fået bogen. Det vil sige, jeg har ikke fået bogen. Ikke? Eller hvad? Need have, need have, need have, need have. Jo. Det er det, vil sige. Og jeg fik ikke solgt min parts. Det må jeg lige lægge, når jeg kommer op. Wow. Jamen,
Så er vi da rigtig meget på skideren. Så skal vi lige bruge den der, for skal vi lige lave en bow mere. Så skal vi lige have lavet arrow, steel arrows. Nu har vi da en masse crossbow bolts, som vi kan bruge til lige nøjagtigt ingenting. Fedest. Væk med cement. Væk med dig, væk med crossbow bolts. Portstein, bum bum bum. Til gengæld lad os få noget nitrate powder her, og så lad os få lavet noget. Og så vil jeg lige, jeg vil lige mixe noget mere, lave noget mere, og så tror jeg, vi tager en anden pistol med end den her. Jeg har selvfølgelig lidt skud i den, det er selvfølgelig rart. Så tror jeg måske, vi tager begge pistoler med. Den har lidt højere entity damage. Nej, ved du hvad, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Vi skal bare videre. Jeg kunne, det er en sort of shotgun, men jeg kunne jo rende op og hente mit den der. Handle, den har jeg liggende op i det der hus, hvad hedder det, ammunition eller ammo joes eller hvad den hedder. Så kunne jeg jo skyde dem med en shotgun. Det tager bare 100 år, det er noget af en omvej at komme derop. Men det kunne godt tænkes, at det var det, jeg gjorde. Nu vil jeg i hvert fald lige holde en lille pause, det vil sige, jeg vil ikke holde en pause, men jeg spørger lige om lidt. Så kan I se, hvor vi er. Så har jeg fundet mere kul, og tager vi lidt mere at skyde med. Hæng på. Så er jeg ellers klar til at begive mig ud på rejsen, men inden da skal vi lige se, for jeg har faktisk... Where... Gør det klar til lidt forskelligt her. Det der sker, så er det være med at æde. Man kan æde glas, det er helt perfekt. Men jeg har taget pistol med. Jeg har, det kan godt være, det ser ud af mange skud, men jeg har lavet rigtig mange skud, så... Så der er helt styr på det. Så har jeg taget lidt jokkefruit eller jokkejuice med, som jeg kan drikke undervejs. Jeg tror, jeg starter med at spise de her på vejen. Og så vil vi ellers bare løbe efter min taske der. Der er langt til, vi kommer derover. Så jeg vil forsøge at nå derover af, og så starter jeg videoen igen, når jeg synes, der, hvis jeg synes, der kommer et eller andet interesting. Ham der er ikke særlig interesting. Han står bare klog. Så vi ses lige om et øjeblik, så enten er vi over ved fodboldstadion, eller også er det fordi, jeg vil vise jer et eller andet spændende. Hæng på. Så er jeg tilbage, og jeg har bygget mig en lille hule her, som jeg måske kan søge en lille smule tilflugt i. Løb ind her, så kan de stå og hamre på døren, mens jeg bare brækker mig selv ud her. Det er i hvert fald planen. Altså, hvis de kommer... Den der kommer jeg til at rende ind i, hvis ikke jeg får fjernet den. De kommer løbende her, så løber jeg herind, lukker døren efter mig, banker mig ud her, så løber den vej, mens de står og smadrer på døren. Det er i hvert fald planen. Og se om det er sådan, det lykkedes os. Det lykkedes mig. Jeg skal i hvert fald kigge fremad her, og sikre mig, at der ikke er nogen monster. Og så prøve, så jeg kan plukke dem, og så tage en af gangen, lydløst, så lydløst som muligt. Den er reloadet. Den er reloadet. Der er simpelthen ikke noget træ med. Okay. Så er jeg selv om det. Nå, lad os se. Kommer der en DR løbende der? Der er masser af gode loot her. Og igen, Jordan der. Stadig undetected. Han er stadigvæk
finde mine fodboldvenner her. Plant fibers. Godt nok mange hjorte. Der står min mit ride står derovre. Så nu har jeg da i hvert fald den. Jeg vil lige køre en lille smule rundt her. Hvor døde jeg henne? Død indenfor, så vidt jeg husker, ikke? Inde i huset der, jeg løb ind. Ja, der kommer Mr. Football Player himself. Men kan jeg ikke køre dem ned egentlig? Hvis jeg altså selvfølgelig undlader at dumme mig, og så sidde fast. Svinger lige en omgang rundt her, kan jeg så køre? Kan jeg køre ind i hende her for eksempel? Det kan jeg godt. Hvor meget ødelægger jeg min bike på det? Det er jo spørgsmålet. Lad os prøve. Stunt damage bonus. Nu skal vi altså ind i dem. Nu skal vi have dem. Det sker ikke en skid. Snap out of it, bitch. Okay. Det virker fairly simple. Men den her gang bliver jeg nødt til lige at bakke op. Ja. Jeg er ikke nødt til at bakke nogen steder. Okay, de giver ingenting. Herbal, et eller andet. Fiddly hood. Det er alt, hvad jeg kan få ud af den. Uut. Så bakker vi lige op her. Go die. Der var ikke så meget til mig der. Men jeg skal være klar her. For de giver ikke en fuck. Altså de er så klar til at smadre mig. Jeg behøver altså ikke at have en aloe vera plant. Jeg behøver heller ikke at have et glas jar. Er der en, der løber hurtigt der? Hører de nogen, der løber hurtigt? To the face! To the face. Go girls. Nå, jeg vil set up shop herover i stedet for.
forsøge at lave en lille base her. Dem behøver jo ikke at se med. Men det er altså Navascan Colosseum, og det er altså en skole, vi har herovre. Og jeg tænker måske, at vi kunne prøve at loot det på et tidspunkt, men, men det bliver altså ikke endnu. Lad os lige blaze frem her. Fordi vi mangler faktisk kød hjemme. Så har vi tilskuerpladserne af det hele. Ganske flot lavet egentlig. Hvor blev du ramt henne? Hvor ligger den henne? Ligger der. Og lige et øjeblik, der tænkte jeg, at jeg sgu ikke fået den. Men det havde jeg. Så det var godt nok. Foul trash. Ja, yeah, wow. Vi skal lige have... Jeg vil lige lave lidt... Lige tage lidt småting her, men ellers vil jeg ikke gøre det store her. Vi kommer tilbage og looter her på et tidspunkt. Det her er nemlig ikke en del af vores roadtrip. Så vi ses næste gang. I skal tak fordi I kiggede med. Smid et like, hvis I synes om det, vi går og laver. Og subscribe i kanalen, hvis I vil vide, at der kommer et nyt afsnit. Tak for i dag.